De tektoniske plader er i konstant bevægelse, men det foregår langsomt. Pladerne bevæger sig enten mod hinanden, væk fra hinanden eller på langs af hinanden. Pladegrænserne er de steder, hvor pladerne mødes. Pladernes bevægelse er årsagen til ting som bjergkæder, jordskælv og vulkaner. Pladegrænser. Den konstruktive pladegrænse. Grænsen mellem plader, der bevæger sig væk fra hinanden, kaldes en konstruktiv pladegrænse. Når pladerne bevæger sig væk fra hinanden, udvider området sig, og der kommer magma fra jordens indre op. Den danner en vulkan. Det kan både foregå under vand og på land. Den destruktive pladegrænse. Når to kontinentalplader støder sammen, er der ingen af dem, der bliver presset under, så de bliver presset sammen og danner dermed bjerge. Det er blandt andet sådan, at Himalaya-bjergene blev dannet. Det skete ved, at den indiske plade bevæger sig ind i den eurasiske. Pladerne bevæger sig 5 cm om året. Den bevarende pladegrænse. Hvis to plader glider forbi hinanden, kaldes det bevarende pladegrænse. Når pladerne bevæger sig ved siden af hinanden, opstår der ikke nogen vulkan, dybhavsgrave eller lignende, men der forekommer mange jordskælv i stedet.